Nå, vi skal lave den her video. Ja, BC fylder 10 år. Ja, vi skal komme med nogle idéer. Idéer. Altså, og noget med noget sang og sådan noget, dans måske. Lidt synge. Sang og dans. Hvad nu hvis vi gør sådan her? Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Ja, det fungerer sgu ikke helt, hva'? Okay, hvad? Det fungerer ikke. Jamen, jeg er helt enig. Undskyld. Jeg lader være med sådan noget igen. Det duede ikke. Jeg forstår ikke. Jamen, nej, jeg er helt enig. Jeg er helt enig. Helt enig. Okay. Det duede. Nej. Lad os prøve noget andet. Hvad med det her? Jamen det var, ja. Hvad? Ja, det var, ja. Ja. Altså, lidt numseklap. Det er altid godt. Skal vi ikke prøve det? Vi prøver det. Clapping that ass, clapping on that ass, clapping on that ass. Focus on the living, putting bottles on the task. We got ladies in the back, pockets full of cash. Take that negativity and toss it in the trash. Light up your cell phone, just like a lighter, and put it up higher in the air. We're gonna rise up. Ja, det var da okay. Altså, det var da fint nok. Men altså, vi skal prøve noget andet i stedet for. Jeg synes, vi skal prøve noget andet. Okay. Ja. Hvad nu, hvis vi gør sådan her? Jeg ved ikke, det er som om, der mangler et eller andet. Der mangler et eller andet. Prøv sådan en ting os om, ikke? Jeg tror måske, jeg har det. Hvad nu med det her? Tell me, how many times can we win and lose? How many times can we break the rules between us? Only teardrops. And how many times do we have to fight? How many times do we get it right between us? Only teardrops. Det må du aldrig gøre igen. Jeg synes ikke, det er slemt. Jeg har ingen ord. Jeg er rystet. Okay. Altså, vi skal have noget lidt med gang i den, ikke sådan noget lalle noget, ikke? Altså, hvis vi nu får en ordentlig god sang, ikke? Ja. Så lad os lige prøve noget i retning af det her. Let's dance. Det var fint, hva'? Ja, stadig ikke helt godt. Jo, det var fint. Jeg synes, det var meget godt. Men nej. der mangler noget, ikke? Det er ligesom, vi mangler lidt. Sidste år, der sang vi. Ja. Skal vi ikke gøre det igen? Måske. Skal vi bare finde den rigtige sang? Ja. Hvad nu, hvis vi gjorde... Ja. Og så kunne vi gøre sådan... Ja. Hvad nu, hvis vi gjorde sådan her? Der var engang
hvor Ishøj var en lille stille by. Det var dengang, før BC Bar den blev købt fra ny. Fra nær og fjern rejser folk for at være med til årets fest. Vi snakker dans til den lyse morgen. Her i BC er der altid fest, og festen her, den er altid bedst. Vi bliver ved til solen, den står op. Så syng med nu. Bros Corner holder fødselsdag. For 10 år er der gået nu. Bros Corner holder fødselsdag. Yeah. For 10 år er der gået nu. Bros Corner holder fødselsdag. For 10 år er der gået nu. Bros Corner holder fødselsdag. Yeah. Oh, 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 oh. Man kan ringe over. Det er jo ikke synkron. Du er nødt til at have nogle stive bevægelser, for at det bliver synkron. Løb. Okay. Herned. Ben og vend. Der er ikke armen til. Bare ben. Herned. Ben og vend. Sådan. Okay. Okay. Med en, ikke? Okay. Ikke så... Det skal være lidt stift. Ja. Okay. Okay. Hold op med den sang. Det går ikke på hurtigt, den der jo. Ja, du skal ikke armen. Nej, det er lige meget med armen. Nej, det er ikke. Er du klar? Men altså, du skal jo passe til den der. Det behøver du da ikke. Det er det næsten nødt til. Og vi gør det i hvad? 10-15 gange. Men skal vi så ikke så tættere på kameraet? Okay, klar? Ja. 3, 2, 1. Lige. Jeg havde den. Nu skal jeg bare sådan. Kom. 3, 2. Du skal længere ned. Hvor langt ned skal jeg? Du skal ned i knæ. Det gør jeg da. Nej, Så gør jeg det andet. Nej, det gør du ikke. Jo. Her. Nej, det gik. 3, 2. 1. Nu. Var det ikke det, du mente? Du siger, du nok gør det. Vi gør det også med det samme. Du siger... Så går den. Så siger du det her. Men det kan jeg ikke bruge til noget. Men det gør jeg ikke. Så siger jeg jo skidt med det samme. Jeg gør det, Rasmus. Altså, hvad vil du have, jeg skal sige? Så er det ikke, vi skulle gøre det langsomt tempo, så skruer vi tempoet op. Nå, okay. Du gør det så langsomt. Ja. Jamen, jeg tænkte bare, sådan skulle gøre det. Nå nej, man skal ikke tage et skridt tilbage. Man kan gå. Spørgsmålet er, om det skal være højere. Det brænder, mand. Det blev her dårligt. Skal I se, hvordan det blev? Ja, jeg kigger bare. Men Line, du saboterer. Ja. Og noget, du vil sige til kameraet, lille mis? Hvad er det, du gerne vil? Hvad er det, du vil? Hvad er så sur? Jeg er ikke sur. Ej, du er lidt sur. Den kan sidde. Jeg ved ikke, hvordan vi laver den. Prøv. Skat! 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 Okay, jamen det er nok lidt bedre. Du tyrer ikke så meget. Du brokker
gør der i hvert fald ikke. Så holder vi druk på lørdag. Det er det, vi gør. Du skal ikke til at filme nu. Kælling.